Glimrende spiller Michael Laudrup til Brian Laudrup. Har Flemming Poulsen med på midten. Gode driblinger. Og en situation, hvor Brian Laudrup måske burde have valgt det, som han plejer at spille skråt bagud, så Flemming Poulsen var i fri position. Men det er disse lynhurtige angreb, man skal frem til, så færingerne ikke når at komme på plads i deres forsvarspositioner. Michael Laudrup. Og så Thomas Eli Hansen. Og løftestart. Ja, det kan han ikke lide, den færøske træner, Pál Guttormsson. Han er klar over, når dommeren følger sig meget med, eller føler sig tæt, fløjter for disse frispark. Altså kan det komme til at blive svært for færingerne. Med vilje, styrke, vågemod og lever i høj grad på deres fysiske kraft. Heinze. Ja, vi ser igen to mand fremme her. Træner Richard Møller Nielsen, der var forbavsende forsigtig, må man nok sige, i sine spådomme omkring kampen her. Og så anden gang Peter Schmeichel har berøring med bolden, begge gange efter tilbagelægninger. Brian Laudrup. Godt stoppet af Jan Dam. Jan Bartram. Igen Brian Laudrup. Flemming Poulsen. Og vi ser igen tre færinger ude og lukke af for ham. Bartram. Godt gå ud af Jens Martin Knudsen. Heinze. Og så en mulighed for Kent Nielsen. Men der er trafikeret op omkring Færøernes straffesparksfelt, og det er en ensrettet trafik, som de har haft muligheden for at dæmme op for indtil nu i hvert fald. Abraham Hansen, Jan Bartram, Sivebæk, Lars Olsen, Heinz rører igen på venstre kanten. Også Lars Elstrup, Vilfort, Michael Laudrup. Glimrende spil med Lars Olsen. Michael Laudrup alene igennem, og Danmark er foran med 1-0. Her var der spillet 8 minutter af første halvleg. Netop her så vi recepten på, hvordan færingerne skal slås. Et to-spil, hurtig kombination, og forsvaret åbnet. Igen Michael Laudrup, og godt set af Lars Olsen. Perfekt timet aflevering, og Michael Laudrup hurtigt på bolden. 1-0 til Danmark. Ja, det er en ønske, der her ser vi det. Og hvis vi lægger mærke til helt ude siderne, begge sider er besat med Brian Laudrup og Jan Heinze. Det gør, at Michael netop på den plads. Det er rolle, som Morten Olsen sætter ham i. Brian Laudrup. Og så får Jan Dam lige på gode råd af træner Pál Guttormsson. Ja, der er plads nok for Schmeichel til at finde medspillere. Samtlige færinger sprinter tilbage på egen banehalvdel, så snart bolden er mistet. Og netop det er færingernes banehalvdel, altså overbefolket, kræver stor præcision i afleveringerne. Og så skud fra Thorkild Nielsen.
målscoreren fra Landskrona. Og Heinze. Spiller meget på tålmodighed. Det er helt klart, at Færøernes taktik er at få danskerne ned i tempo, hvor de kan være med. De har aldrig prøvet at spille op i et så højt tempo, som alle vores spillere er vant til. Og derfor bruger de alle knep, der gælder netop på at få danskerne ned i tempo. Slå deres spil i stykker. Og her første frispark til Færøerne. Dømt mod Kurt Mørkøre. Og selvom de er fremme ved en frisparkssituation ved det danske straffesparksfelt, ja, så befinder der sig hele 4 færinger nede omkring egen banehalvdel. Abraham Hansen, der tidligere har spillet her i Københavns Idrætspark, har spillet for OB i Odense under ledelse af Richard Møller Nielsen. Vilfort. Sivebæk. Abraham Hansen. Ja, så ligger Thorkild Nielsen her. Hop forbi Kent Nielsen. Og så er bolden i nettet. Færøerne har scoret mod Danmark. Bolden er sat ind efter dette angreb, og Kent Nielsen ikke fik stoppet Thorkild Nielsen. Og jeg tror, at målscorer var Allan Mørkøre. Ser igen situationen her. Thorkild Nielsen godt forbi Kent Nielsen, der var alene med 2 spillere. Og Peter Schmeichel uden chance. Kan ikke nå ud, var måske en smule for langt fremme under angrebet, uden at kunne gribe ind. Og Allan Mørkøre. Færøernes første mål i Københavns Idrætspark. Noget overraskende udvikling. Den 19-årige bagersøn fra Klaksvik, og så er det Brian Laudrup, der arbejder. Appellerer for straffespark, det får han ikke. Og så benytter Jens Martin Knudsen igen til at få smidt olie på vandet. God over spillet, mens hans kollega Peter Schmeichel, der øvrigt er en af Jens Martin Knudsens idoler, er tydelig irritabel. Heinze. Elstrup på venstrekanten. Dribler lige ind i Johannes Jacobsen. Og så glimrende er Michael Laudrup, og Michael Laudrup fuldstændig alene. Både detaljer det færøske forsvar fuldstændig udspillet. Og lad os se noget mere af det. Flemming Poulsen. Og lidt umotiveret frispark af Julian Hansen. Ja, tydeligt irriteret Flemming Poulsen, og det kommer som en kæmpe overraskelse. Men jeg må sige, at Færøerne har startet den her kamp de første 20 minutter aldeles glimrende. De skyer ingen midler, selvom når de kommer... Glimrende skud her fra Jan Barsom. Men de prøver virkelig at komme frem på banen også. Og det er... Der har vi set, det har givet på det med et enkelt mål. Danskerne skal være meget mere... De skal markere deres modstandere meget mere, især på midtbanen. De må slet ikke få lov at komme ud. Når de angriber, så skal midtbanen med frem. De skal simpelthen ikke give dem luft eller plads eller tid. Og det var det, der skete ved målet. Vi ser, at de på midtbanen tager bolden og får lov til simpelt at spille på dansker ud. Og så er det virkelig godt lavet målet. Men det må ikke ske for sådan et professionelt hold. Og så er der problemer med Jens Martin Knudsen. Ja, han får et gult kort for at trække tiden ud. Og det kan være, at den islandske dommer også har set kampen mod Østrig nemlig. Der brugte han meget af tiden til det. Og det er der ikke noget at sige til. Det er jo Færøernes første gang, de spiller med, og de er blevet udråbt til at være det svageste hold og stå til øretæver. Men man må sige, at de gør det fantastisk godt indtil nu.